chili er bare virkelig lækkert. Og det er jo ikke, fordi jeg har det sådan, så det skal være stærkt, og det skal bare, man skal bunde og svede og få det dårligt. Det er slet ikke det. Det er bare, jeg kan bare godt lide den der... Men det der med at svede og få det dårligt og så videre, det havde jeg tænkt mig, at vi skulle lave lidt om på, fordi at, jeg tror kun, jeg kender af to mennesker, som godt kan lide at lidt varme og have et festfyrværkeri og chili inde i deres mund. Det er dig, og så den gode Claus Pilgaard. Claus Pilgaard, som jo også er bedre kendt som Chili Claus. Ja. Og Lene, har du nogensinde været med i en af Chili Claus' chili-smagninger? Aldrig. Nej, det har jeg heller ikke. Men i aften kan jeg se, der skal det være anderledes, fordi i Aarhus, i vores tiny office-vogn, der sidder du, Claus. God aften, smukke mand. God aften. God aften. Godt at se dig. Lad os bare være ærlig. Det er mig, der har kommet på den her dumme idé. Jeg har aldrig tur at være med i en chili-smagning. Det har du heller ikke, Lene. Men i aften gør vi det fandme. Nu gør vi det, Claus. Nu gør vi det. Det er dejligt. Det er dejligt at høre. Jeg må bare lige sige, altså, jeg elsker Lene. Ja. Altså, jeg har også altid lige en hot sauce med i min bil, hvis der er en eller anden dum burger, man lige skal have peppet lidt op. Det er så jeg elsker hende fuldstændig. Sammen med en masse landmænd, selvfølgelig. Så flyt dig sammen med alle landmænd, der æder jeres chili for helvede. Claus, det er jo ikke nu, vi skal spise chili, kan jeg sige. Det kan jeg godt sige, så du kan godt lige gå ud og vække lillemor og sige, de skal kraftigt spise chili. Kom, vågn op, skat, de skal spise chili om lidt. Det er først om lidt. Fordi, Claus, vi skal lige have nogle forholdsregler klar. Hvad er det, der skal ske lidt senere, og hvordan gør vi det? Dør vi efterfølgende? Ja. Overlever vi det her? Hvordan har vores tarmflora det de næste 14 dage? Det skal også ud igen, alle de der spørgsmål. Jamen altså, for lige start fra en ende af, så dør jeg ikke. I kommer simpelthen til at leve af det, og det er jo det, der er så dejligt med chili. Udover at jeg synes, at de har utrolig mange forskellige former og smager og styrker og alt muligt, så er det jo også det, man siger, det er en okay, sund grøntsag. Så I kommer simpelthen til, I kommer til at leve. Og nu er det jo sådan i chilismagninger, det er jo jer, der bestemmer, hvad vi skal spise. Så jeg har taget lidt forskelligt med, og så må I jo ligesom vurdere, hvor I gerne vil ligge snit. Kan vi ikke, vi kan lige sunde os lidt over, hvilken en vi skal tage? Jeg synes bare ikke, den skal være for stærk, faktisk. Hvad tænker du, Lene? Jamen, jeg er helt enig, altså fordi, som jeg sagde lige før, så elsker jeg chili, men det, for mig der handler det ikke om styrken, og jeg holder mig faktisk væk fra de meget, meget stærke, fordi det kan jeg ikke finde ud af. Og jeg er mega bange for, Claus, at få ondt i maven, altså gør man det? Okay, du drikker 140 kopper kaffe om dagen. Det er det sidste, Lene, bare du skal være bange for. Det er sgu da at få ondt i maven for helvede. Jamen, jeg er simpelthen så nervøs, at sidde og ryste på hænderne. Du er pilrøden indvendig i forvejen. Du høvler tørret chili ned i kilovis om dagen og drikker kaffe. Nå, men det er et godt spørgsmål, Claus. Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, det er jo også en af grundene til, at man lige skal huske at tygge den godt, når man får den ind i munden. Det er jo, at det er bedre lige at tage kampen op i munden, end at tage den lidt senere i aften ned i maven. Er du sikker på det? Ja, det er jeg sikker på, Lene. Altså, det er ikke noget, du bare stikker gammel. Trikspørgsmål. Nej, det er også fordi, jeg tænker også på, at du er heller ikke så gammel. Og når du bliver lidt ældre, så kan man også tåle lidt mere. Anders, han burde kunne tage noget, der var lidt stærkere end dig, sådan lige... Teoretisk i hvert fald. Jeg har flashback lige nu til en anden virkelig dum idé, jeg fik rodet mod i for et par år siden, hvor Martin Brygmann og jeg, vi stod i tv-studiet med nogle strømarmbånd. Det er fuldstændig samme fornemmelse, jeg har inde i kroppen. Claus og Lene, vi gør os klar til smagningen om et øjeblik, eller lige lidt senere, og så vender vi tilbage til dig, Claus, live for Aarhus. Alt er tak, min mand. Tak, fordi du gider hjælpe. Men nu, Lene. Ja. Så kan vi jo ikke holde det længere. Nej, jeg ved godt, hvad du vil sige. Jeg ryster helt. Altså, jeg sveder så meget i håndfladerne, altså. Der er kommet nye seere til, så kan jeg sige, at du ser Natholdet. Det er vores sidste program i sæsonen. Og hvis jeg knipser sådan her, så har vi hul igennem til Aarhus. Knipser igen. Der sidder Chili Claus. Hej, Claus. Og i mellemtiden, der har vi fået et synkron chili-bræt ind, Lena og jeg. Et ude i vognen. Og ny afsprittet og med handsker og det hele. Ja. Og Claus, vi skal jo igennem chili-smagningen. Ja, vi skal. Det er dig, der har leveret chilierne, og på min tallerken, der ligger der en rød en, det gør der også ud af stejklinen. Ja. Hvad kan den? Det er, den kan faktisk noget af det, som de alle sammen kan, give sådan en tur ud i universet og tilbage igen. Den hedder Trinidad Scorpion Red, og det er faktisk en rigtig, rigtig fin chili. Og den smager utrolig godt. Den er rimelig stærk. Den skal vi ikke have. Altså, så har vi den i midten, Lene. Hvad hedder ham her, Claus? Den hedder Chocolate Poodle. Er du på den der? Undskyld, det var den her, ja. Er vi på den gule, eller på den anden? Nej, den mørke, tænker jeg. Mørke. Den mørke. Den hedder Chocolate Poodle, og det er faktisk også en rigtig fin... Det var en, som man troede ville være den nye førerhest, som ville vippe Carolina Reaper af pinden. Det har den så ikke helt lige
præstere, men altså den smager den stærkeste. Utrolig godt. Ja. Nå, så har vi den gule her, og hvad kan han altså, her? Ja, men altså, jeg synes simpelthen, det er så smukt. Tænk sig, at naturen kan lave noget, der er så vidunderligt. Ja. Den hedder Trinidad Scorpion Muvuka Yellow. Oh. Og det er jo fordi, den selvfølgelig er gul. Og den har før Reborn, var den faktisk verdens stærkeste chili. Den ligger lige omkring 1,8-1,9 millioner Scoville, som er vindstyrke 14-15 stykker. Den er rigtig god. Oh. Det er jo jer, der, altså, det er jo sådan, at det er jer, der bestemmer. Jeg synes selv, at den påskegule passer godt. Ja, så lad os da tage den. Okay. Hvad tænker du, Lene? Du er jo også jeg synes, den er meget stor. Ja, det er også det, den største af dem, Paus. Hvorfor? Ja, den er lidt stor, ja. Men så får man også ligesom en lidt større oplevelse. Men vi behøver ikke, man skal ikke idiot. Spise det hele. Nej, jo, men altså i chilismagninger, der spiser vi det hele. Ja. I det så hele? Så man spiser stokke og korn og hele patulen? Fuldstændig. Nej, altså den hiver du lige af. Ja. Normalt så har vi din kniv, vi lige har. Vi har en kniv faktisk, vi har en kniv. Jeg kan godt lide, for jeg kan nemlig godt lide, jeg har set alle dine videoer op til flere gange. Du hiver den af, men jeg skærer lige stilken af. Er det man gør? Ja, jeg lige skærer stilken af. Og så vil jeg også lige dyppe det ned i, i det vand. Æder i kernerne? Hvorfor er det, du gør det? Æder du også kernerne? Jamen, det er hele udtrækket, Lene. Åh, den er stærk allerede. Og hvis man så lige dufter til den. prøv at den dufter helt vidunderligt. Ja. Altså, det gør den virkelig. Det, jeg så tænker, som jeg også har sagt, det er husk. Og tyk. Husk at tykke den godt. Og tager vi helt lortet i munden? Hele bladet en gang, og så tæller vi ned. Vi siger skål, det er påske. Så skål. Påske gang. Klar, eller er du ved? Og så god tur, og så vil I sige, når I lige inden I forsvinder, eller skal vi bare... Vi kigger på det. Vi har, hvor mange minutter har vi tilbage i programmet? Vi har 5 minutter tilbage i programmet. Det kan være de 5 sidste minutter, der findes i vores liv. Det kan det være. Lene, jeg er simpelthen så imponeret over, at du hopper på det der. Og jeg forstår godt, at alle de landmænd, de er helt vilde. Altså, det er jo tit, man ikke lige nødvendigvis kan se på... Det er tit de blide piger, der er mest vilde. Og, jeg er ved at kaste op nu, men det er, fordi jeg får så tynd spidt i halsen nu. Claus, skal vi spise den? Vi spiser den. Gør vi tur. Lene, tag den hele ind. Den er faktisk rigtig god. Og det, man i starten... Lægger mærke til, det er også flavor. Mm-hmm. Er det ikke rigtigt? Mm-hmm. Super flavor. Smager godt, tyk godt. Slurer vi den, Claus? Men husk lige tyk godt, Anders. Fuck mig. Okay. Man må ikke sige fuck, vel? Jamen altså, jeg blokerer altid de der ord der. Har du slugt nu, Claus? Ja, den var ret stor, den jeg fik. Jesus. Skal man vise mund, når man er færdig, eller hvad? Fuck mig. Ja, det må man gerne. Jeg er ikke helt færdig. Hvad tænker du, Anders? Er du Anders? Anders? Jeg tænker, jeg ikke engang slugt halvdelen. Men det er det. Det er det, jeg også synes er så spændende ved den. Det er ligesom, man ryger ligesom ind i sådan en tunnel, og så ryger man bare... Afsted ud over rampen. Og jeg har en høj puls lige nu. Fuck. Ja, knips. Hvad tænker du om, Lene? Jeg har lidt svært ved at styre min stemme lige nu. Jeg kan ikke snakke. Jeg har også stillet mellem tænderne. Jeg må man ikke røre sig selv i ansigtet i de her coronasider? Må man drikke noget? Ja, tag lidt vand. Hjælper det? Gør det værre? Nej, det hjælper ikke. Hvordan har du det, Claus? Jeg synes faktisk, jeg har det godt, men jeg er jo en lille smule rusten. Vi er jo lidt ude af sæsonen. Ja. Men jeg er meget imponeret af dig, Lene. Jeg synes simpelthen, du... du klarer det helt fantastisk. Tak. Er der Ring of Fire i morgen, eller hvad? Det har ikke nogen fornemmelse af, men det er klart. Det kan godt være rigtig hyggeligt bagefter. Hvad tænker du, Anders? Jeg er lige blevet spurgt, om jeg kan sige farvel. Okay. Det kan du godt, Anders. Det kan du godt, eller Anders. For helvede. Hvor er det slemt. Anders, jeg synes faktisk, du klarer det rigtig godt.
Og jeg kan godt, jeg skal prøve at sige farvel. Ja. Au. Au, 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 au. Lene, jeg er simpelthen dybt imponeret over dig. Jeg tror aldrig, jeg har set en kvinde klare sig godt, og det er det, man aldrig kan se med Chili. Åh, jeg prøver at sige noget. Så fik vi rullet sæson 20 og en anden af. Ja, en lidt mærkelig sæson. Afslutning også. Det er smukt, Anders. Det går vel at snakke. Anders, må jeg hjælpe til at sige farvel? Ja. Ja? Du må gerne sige farvel, Line. Er det 7. september, I er tilbage? Ja. Ja. Anders er tilbage den 7. september. Vær godt på jer selv i de her coronatider. Jeg er færdig. Og lad være med at spise nogle chili her. Ja, lad være med det. Det er dumt. Dumt? Nej, det er ikke dumt. Det er super. Nej, det er ikke super. Jeg har aldrig prøvet noget så dumt i hele mit liv. Nej, jeg skal dø. Jeg skal ikke. Og lad være med det her. Lene, det er så rock and roll, det der. Det er så wrong. Hvad med mig, Claus? Jeg er da også god! Åh, for helvede! Åh, det går så! Det går så! Mere mælk!